Vi har sådan en her lampe. Vi har en stikkontakt. 3 forskellige ledninger. 3 ledninger. 2 forskellige. Det kan bare være den samme farve. Prøv at se her. Wait man. Så er den her ledning. Put den i der. Og der. Og her. Så er den her. Den skal putte der. Og putte den i der. Vi får 4 hjemme. Skal I der. Altså, her. Og så skal den sidste del og så skal man sikre sig, at de sidder godt fast, hvilket remmerne gjort rigtig godt. Så skal den her bare skrues op, bare lige så stille. Og så her. Vil du have ærmerne? Og tryk. Så på grund af, at det går i kredsløb, det er alle mulige små dele. Godt. Okay. Se. De her krokodiller ned. For at få gang i den her lampe, så skal man sætte dem her ved ledningerne. I skal sørge for, at det sidder godt fast. Og prøv at se. Det her, det er ligesom en dynamo. Den har bevægelseskræfter. Så hvis man gør sådan her, vil den give strøm til lampen. Og gør så der, at den begynder at lyse. Som I kan se her, lyser den også på grund af kraften. Jo hurtigere man gør det, jo stærkere lyser det. Men hvis man gør det rigtig hurtigt, kan det lyse rigtig meget. Så vi ser her, at det her er en lille solcelle. Når den kommer ud i solen i okay lang tid, så kan den absorbere solens strøm. Den laver solens stråler om til strøm og sender det ud i lampen. Men den skal højst sandsynligt stå ude i ret lang tid. Når den sender det strøm ind igennem den her og ind i pæren, så begynder pæren at lyse. Hvor længere tid den står ude, og hvor mere den absorberer, hvor stærkere kan den lyse, og hvor længere kan den lyse. Hej altså. Det her, det er en zinkplade, en kobberplade i syre. Her er syre. Men det skal vi ikke blive kigge på. Så er det her ligesom et batteri. Hvis man sætter den her på, så burde der komme strøm. Er det bare mig, der får rundt altid sjovt?